Dennes søde juletid, tør man sig ret for nøje. 8. december, og vi skal videre, vi skal bare hurtigt, fordi nu er vi, altså nu er det jo bare, det er det, vi gør. Godt, videre, godt, kom. Bup, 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 bup. Vi stopper allerede her, kan jeg mærke. Så tager vi den her. Og Forberedelse. Det giver mig faktisk anledning til at sige, jeg har jo ikke forberedt det her. Jeg har ikke et manus til det her. Jeg trækker tilfældigt. Altså, det gør jeg. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal ellers. Jeg prøver virkelig at vise jer, at jeg trækker tilfældigt. Og så spinder jeg bare nogle tanker ud fra det. Når man forbereder noget, så gør man noget klart. Jeg har faktisk et glimrende eksempel, synes jeg selv. Og det er, jeg elsker at lave bål, for eksempel. Der har jeg opbygget mig en form for erfaring. Og uanset, jeg tror ikke, man kan komme til et punkt, hvor man har så meget erfaring, at man bare kan smide en stor kævle. Det hedder det. Større stykke. Så en kævle. Jeg tror ikke, man kan blive så erfaret, som man bare kan smide en kævle på, og så er der ild. Men man kan opbygge så meget erfaring, at man finder ud af, at hver eneste bål skal forberedes. Og jeg snakker om det bål, hvor du ikke bruger benzin, men hvor du altså bruger en lighter eller en tændstik, og du har ikke noget papir. Nå, men hvad gør vi så og sådan noget? Jamen der har jeg fundet ud af, at på birketræet for eksempel, der kan du tage sådan nogle flier af. Så, altså de der sidder, der sådan hænger nærmest, eller de hænger, de sidder sådan på siden, man kan sådan trække dem af. Ikke for langt ind, så ødelægger man træet, men dem kan du sådan trække ud, og det er fantastisk til at tænde op. Det tænder med det samme. Og så lærer man så, at hvad er det næste, der skal gå i lige? Der finder jeg sådan meget små, helt tørre, sådan små kviste. Det er sådan en siv. Men de er altså tørre og knastørre, men de er meget små. Hvad skal vi så der? Så skal vi ud i skoven og finde nogle lidt større grene måske, eller noget der imellem, og endnu større, større grene. Til sidst så har vi kævlerne, og så lægger jeg dem op, og der ligger omkring 7 forskellige kategorier. Måske har jeg også overgjort det, men jeg siger bare, så jeg har fået bål hver gang på det. Og følelsen, der er en særlig glæde i at have forberedt det. Og kigge på det. Vide, det jeg gør lige om lidt, det bliver fantastisk. Lige om lidt har jeg bål, fordi jeg har forberedt mig. Jeg har lavet et fantastisk bål. Hvad skal vi så bruge det til? Jeg siger bare, forberedelse er jo noget, lærerne skatter højt med rimelighed. Og jeg tror, det i høj grad hænger sammen med, at de færreste mennesker ønsker at træde ind i... De færreste, tror jeg, ønsker at træde ind i en situation, som de i bund og grund ikke har kontrol over. Og så bliver den selvfølgelig skattet, fordi vi ved, at vi i forberedelsestiden jo bruger noget af den uddannelse, der ligger bag os. Vi bruger vores kritiske sans, når vi skal gennemgå undervisningsmaterialer. Og jeg synes, forberedelse, det er sådan en... I stedet for at gå ned i detaljen med, hvad forberedelsen byder på, for der har jeg faktisk lavet en liste allerede. Jeg tror faktisk, i mit første indlæg, der forsøgte jeg at prøve at lave sådan en liste over, hvad forberedelsestiden kan gå på. Den vil jeg bare anbefale, man så går ind og kigger på. Nemlig. Fordi jeg vil hellere tale om, hvad er det forberedelsen så kan? Jamen forberedelsen kan sikre en bedre undervisning, en god, en effektiv undervisning. Jeg siger ikke undervisningen, jeg snakker om den undervisning, der fører til læreprocesser. Det kræver tit og ofte god forberedelse, eller bare forberedelse. Altså, vi er jo helt dernede nu, hvor vi skal bare have forberedelse. Bare vi kan få timer til forberedelse, måske en til en. Jeg ved det ikke. Jeg blev engang spurgt, jamen hvad forventer du så, der skal ske? Det ved jeg ikke, men jeg kan sætte det så meget på kanten og spørge, hvorfor har vi ikke 2 forberedelsestimer til en undervisningslektion? Og så vil man himle op, så det kan ikke lade sig gøre. Nej, det kan det ikke, fordi skoledagen er så lang, som skolen er. Det kan rent faktisk godt lade sig gøre. Det kræver, at vi selvfølgelig har en kortere skoledag. Langt kortere skoledag. Og det kræver selvfølgelig også, at vi grundlæggende tror på, at forberedelsen er befordrende for en rigtig god undervisning. Men sådan hænger det tilsyneladende ikke sammen. Det var lige surt opstået, det lige meget. Vi tager et vidt. Vi prøver at komme videre. Jeg har de her 10 bud, og hedder han Meyer? Det kan jeg ikke huske. Hilbert, tror jeg. Hilbert Meyer. Jeg kalder det dekalon. Det er bare græsk og betyder dekar, det er 10, og logos, det er altså det er ord eller fornuft. Her er det sætninger. Og de 10 bud kommer, dekalon kalder man de 10 bud for eksempel, ikke? Fordi det er de 10 sætninger, de 10 ord. Hvad er det så? Når jeg snakker om, hvad er det forberedelsen egentlig skulle gøre, så er det langt hen ad vejen det her, den burde gøre. Men fordi vi ikke har tid, og det er der, hvor jeg siger, hvorfor ikke 2 til 1? Jeg vil gerne bare sætte det på spidsen, for jeg vil gerne høre,
Hvad er den yderste konsekvens, at vi gør sådan mod sådan her? Så jeg prøver at anfægte, jeg prøver at provokere og spørge. Hvis vi ved, de her 10 ting, de er definerende for god og effektiv undervisning. Hvorfor skattes forberedelsen så ikke højere? Nogen vil også kunne bruge de her til at argumentere for, hvorfor er skoledagen så ikke kortere. Fordi hvis den bliver så struktureret ned i mange detaljer, så vil det faktisk være så effektivt for eleven, så det er svært at rumme mere. Nå, okay, men hvem de nogen er, ved jeg ikke. Jeg kunne måske godt finde på det. Men lad os tage de 10. Prøv bare lige at tage dem ind, og så tænk, hold da op, jamen det er faktisk vigtigt, det kan vi godt se. Okay, hvor er forberedelsen så hen? Til at facilitere den undervisning. Det jeg siger nu, det er ikke noget, du kan ikke bare gå ind og gøre det. De 10 klar strukturering af undervisning. Betydelig mængde ægte læretid. Læringsfremmende arbejdsklima. Indholdsmæssig klarhed. Forståelsesfremmende kommunikation. Mangfoldighed af metoder. Individuelle hensyn. Intelligent træning. Gennemskuelige forventninger. Og stimulerende miljø. Det er det, der kendetegner god og effektiv undervisning. Men der er meget få af de her forhold, der rent faktisk kan gøre sig gældende, hvis ikke der ligger en betydelig mængde forberedelse bag den. Det giver sig selv. Noget af det sker på scenen i klassen, noget af det sker bag scenen i forberedelsen. Men langt hen ad vejen, så er det, der sker i forberedelsen, befordrende for, hvad det er, der så sker i klassen, om vi overhovedet kan mødes på nogle af punkterne i klassen. Det afhænger i høj grad af forberedelsen. Så jeg hørte på et tidspunkt i debatten, en elev, var hun formand for elevernes lands? Nej, det vis. Hun sagde, jeg vil bare gerne have god undervisning. Jeg vil bare gerne have kvalitet. Og det tror jeg er indiskutabelt, at forberedelsen er en del af. Og så er jeg simpelthen nødt til lige at prøve at udfordre en tankegang. Fordi når forberedelsen er så vigtig, så er den det kun, fordi vi har valgt den her konstruktion. Og nu rager jeg virkelig til noget. Det er så vigtigt, det her, det ikke bliver taget ud af en kontekst, men prøv bare at følge med. Forberedelsen er jo kun vigtig, når vi har den her konstruktion. Man går ind og forestår en undervisningssekvens på 45 minutter eller 45 gange 2 minutter, og så går du ud igen videre til næste. Så har du en times forberedelse, så går du ind igen og så videre. Det er kun fordi, vi har valgt den her konstruktion, at forberedelsen har den funktion, forberedelsen har, ment på den måde, at vi kræver den. Vi går ned, hvis ikke vi får den. Der er ikke nogen, der skal tage den fra os. Vi vil ikke vikardække, når vi har forberedelse. Det har jeg bare sagt, det er fordi, vi har den her konstruktion, men hvis nu du som lærer, jeg piller ved mig rigtig meget. Jeg kan slet ikke komme, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke komme dybt nok ind, fordi jeg synes, det. Okay, jeg ved ikke lige, hvor jeg skal starte hen med den, men hvis læreren i højere grad, i stedet for at skulle være en encyklopædi af kundskaber og færdigheder, som jeg har sagt tidligere, men slå op i den her bog nu, det er det, vi skal, og så har vi en idé om, når vi gør det her i et årti, i de her grundbøger her, så kan du forstå et sprog, eller et koncept, eller et emne. Hvis vi i højere grad tillader en form for værkstedslæring, hvis vi i højere grad tillader, jeg ved det ikke, workshops, kald det hvad du vil, så siger, når børnene er kommet af en eller anden form for alder, hvor de nogenlunde har automatiseret læsning, og så er det faktisk det eneste, vi beskæftiger os med, fordi det er langt det vigtigste, jamen så skal børnene jo ikke have mulighed for at gå frit, selvfølgelig skal det. Selvfølgelig må vi på en eller anden måde holde opsyn med, hvor de går hen, og måske inspirere dem til at gå andre steder hen. Men tilbage til lærerne og forberedelsen, det er klart, i den konstruktion, der har forberedelsen ikke samme betydning, fordi det lærerne egentlig forestår, det er forskellige områder, emnefordybelse. Læreren er den, der inspirerer og tilskynder til at træde ind. Kom, se, her er et teleskop i aften kl. 19. Vildt nok, det er uden for skolernes åbningstid, men altså, tag din mor og far med, altså, jeg er her, fordi lederen er med på, at vi har gjort det så fleksibelt for den her lærer, fordi han nu tilbyder at møde op kl. 19 i aften, fordi vi har december, og nu skal vi i øvrigt se Jupiter og Saturn måske, hvis ikke Saturn kommer nok først senere op. Men langt senere op kommer Saturn op, tror jeg. Jeg kan ikke huske det. Men når man siger bare, det der så er bærende, det er en inspiration, og man er selv tilskyndet og motiveret som lærer til at tilskynde og motivere, fordi man rent faktisk fordyber sig i noget, der har interesse. Og du ønsker at se de her børn optræde med den samme nysgerrighed, på mange forskellige niveauer selvfølgelig. Men derfor er forberedelsen selvfølgelig en anden karakter. Og grunden til, at forberedelsen er så vigtig i den gamle konstruktion, altså den nuværende konstruktion, det er jo, at vi måske grundlæggende langt hen ad vejen ikke underviser i et fag, vi egentlig har lyst til at undervise i. Så jeg tænker tit på, hvor mange lærere går rundt med den her skalopgave overhovedet, som for dem har,
har nul relevans, og som I medgift hertil, også for eleverne, for det tror jeg, de kan gennemskue, ikke har den samme gennemslagskraft, som hvis det var et hjertebarn for en lærer. Jeg kan godt lide forberedelse. Jeg er meget et kontrolmenneske. Derfor værnede jeg rigtig meget om min forberedelsestid. Og det mener jeg, alle bør kæmpe for, sådan som konstruktionen er nu. Jeg tror bare, det er vigtigt at huske på, at forberedelsen er vigtig lige nu, og det er den. Punktum. Langt vigtigere, end virkeligheden tillader det lige nu. Det bliver selvfølgelig ændret, fordi ellers så tror jeg, at høtyvene kommer. Men inden det kommer så vidt, så skal der nok komme en forandring, det er jeg sikker på. Men tænk over, hvordan den skal komme, og tænk på, om det er i foranledningen af, at vi vil bibeholde det gamle system til fordel for et nyt, hvor jeg tror, det nye, det er der, vi skal hen. Ja. Forberedelse. Glædelig 8. december. Tak, fordi I så og eller lyttede med. Vi ses i morgen den 9. december.